Master, utrolig. Vores verden er fyldt med mange forskellige dyr. Det menes, at der er 8,7 millioner forskellige arter af dyr, og det vil tage os over 1000 år at opdage resten af dem. Alle dyr er unikke og kommer med deres egne egenskaber og udseende. Nogle er fredelige, mens andre er dødelige og utrolig farlige for os mennesker. Så i dag tager vi et kig på de 10 farligste dyr i verden. Så hvis du er klar på en utrolig rejse, så ram da lige den like-knap. Og hvis du gerne vil se flere lister som disse, så subscribe da lige. Det vil gøre mig rigtig glad. Der er mange forskellige måder at måle, hvor farligt et dyr er på. Men for denne liste måler jeg farligheden på, hvor mange mennesker dyrene har dræbt på et år. Så lad os da bare komme i gang. Nummer 10. Flodhesten. 500 mennesker dræbt om året. Når man tænker på en flodhest, så tror man ikke lige umiddelbart, at det er den store menneskespiser. Den er jo så stor og tyk, så man burde da kunne løbe væk fra den, ikke? Falsk. Flodheste er flokdyr og går meget op i territorium. Dette betyder, at hvis du befinder dig på deres territorium, så kan det hurtigt ende galt. For hvis en flodhest føler sig truet, kan den nemlig løbe lige så hurtigt som en menneske, indhente dem og dræbe dem. Vi har alle set videoer, hvor flodheste knaser en vandmelon mellem deres enorme tænder, som var det en vindrue. Og den vandmelon kan meget vel være ens hoved, hvis man ikke er forsigtig nok. For at gøre det endnu værre, så kan flodheste åbne gabet helt op til 120 cm, så et menneske passer let ind i munden på sådan et bæst. Flodheste bruger 16 timer om dagen i vandet og går kun på land, når den skal spise. De kan spise 36 kg græs om dagen og vejer mellem 1300 og 3600 kg. At de kan veje så meget og alligevel indhente et menneske er både skræmmende og imponerende på den samme tid. Nummer 9. Krokodillen. 1000 mennesker dræbt om året. Dette skrækkelige skræmmende dyr ligner allermest en dinosaur i nutiden. Og det er den rent faktisk også. Den er i hvert fald lige så dødelig. Jeg kan godt forstå, hvorfor man tvivlede over, hvordan en flodhest kunne være så farlig, men med denne øjle er det åbenlyst. Krokodillen er et koldblodigt rovdyr, der jager sit bytte i vandet. De har omkring 80 knivskarpe tænder, og de hurtigste krokodiller kan svømme op til 48 km i timen, så dem kommer du altså ikke til at svømme væk fra. Nogle krokodillearter bliver omkring 1,5 meter lang, mens den afrikanske nilkrokodille kan blive over 5 meter lang. De kan veje helt op til 907 kilo. En af krokodillens farligste angreb bliver kaldet et dødsrul. Krokodillen tager godt fat i byttet og begynder at rulle rundt og på den måde skrue en lunds kød af kadaveret. Vandet står til alle sider, og pludselig slipper lunsen kadaveret, og det kæmpe store gab stikkes op i luften for at sluge præmien. Se, det er bare scary det der. Der er 27 arter af krokodiller, og 7 af dem er dødelige for mennesker. Heldigvis, så behøver du ikke at bekymre dig om at støde på sådan et uhyre i Danmark. Nummer 8. Bændelormen. 2000 mennesker dræbt om året. Vi går fra den store, skræmmende krokodille til en lille orm. Faktisk er den så lille, at du har svært ved at se den. Dette er nok også på grund af, at ormen ikke lever udenfor, men inden i et dyr. Bændelormen er en klasse af fladorme, der lever som parasitter i en række hvirveldyr, herunder mennesker. Så hvordan kan sådan en lille fætter forårsage nogen skade, tænker I nok. Mennesker kan blive smittet med rundorm ved at indtage infektiøse æg. Infektionen sker, når forurenet hænder lægges i munden, eller ved at indtage råvarer, der ikke er blevet vasket, kogt eller skrællet. Her kommer den klamme del, så luk ørerne, hvis I er sarte. Bændelorm består af et hoved, nakke og en række perler, altså led på en lang række. Perlerne indeholder hundrede til tusindvis af æg, som knækker af og passerer ud gennem afføringen hos den smittede. Yep, meget klamt. Symptomerne kan være ondt i maven, kvalme eller nedsat appetit. Det kan dog blive værre, når larverne udklækkes i tarmen og vandrer til leveren, hvor de gennem en periode på 5-15 år danner blærelignende cyster. Denne infektion leder oftest til død hos patienten, så det er en anden god grund til at vaske hænder. Nummer 7. Skorpionen. 3500 mennesker dræbt om året. Dette kommer nok ikke som noget stort chok, at den edderkoppelignende skorpion endte på denne liste. Vi ved, at nogle skorpioner kan være utrolig giftige, men hvor giftige kan de egentlig blive? Af de 1500 arter af skorpioner i verden, betragtes kun ca. 20-25 af dem som farlige. Den farligste skorpionrace er uden tvivl den indiske røde skorpion. Den er ikke større end en cigaretlighter, men giftindholdet er nok til at dræbe et voksen menneske på ingen tid. Denne art, som alle andre skorpioner, er natlig,
Størstedelen af rapporter om interaktioner mellem den indiske røde skorpion og mennesker er sket om natten eller tidligt om morgenen. De fleste af disse hændelser indebærer, at skorpionen falder fra loftet til mennesker eller kravler ind i en besat seng om natten. Så pas på med, hvor du sover, hvis du rejser til Indien, Pakistan eller Sri Lanka. Nummer 6. Snigmorderbillen. 12.000 mennesker dræbt om året. En snigmorderbille er et rovdyrsinsekt, der lever af andre biller. Det føder også på krybdyr, fugle og andre dyr. Herunder pattedyr som mennesker. Der er i øjeblikket 7.000 arter over hele kloden, hvoraf 50 er hjemhørende i Californien. Denne bille griber sit bytte og stikker den for at lamme den. Toksiner frigives i offerets krop, og byttet kan ikke bevæge sig. Derefter begynder snigmorderbillen at suge på kroppens væsker fra offerets bue, indtil den er død. Snigmorderbillen har stærke sugerørslignende munddel, der let kan trænge gennem kroppen af et større dyr. For mennesker kan snigmorderbillen være farlig og i sjældne tilfælde dødelig. De frigiver irriterende gift, og deres afføring kan indeholde parasitter, der kan forårsage alvorlige infektioner hos mennesker. Nummer 5. Tsetsefluen. 20.000 mennesker dræbt om året. Tsetsefluer er en familie af fluer, som findes i Afrika. En bid fra en tsetseflue er en yderst ubehagelig oplevelse. Det er ikke ligesom en myg, der kan føre sin tynde munddel direkte ind i dit blod, ofte uden at du bemærker det. I modsætning hertil har tsetsefluen små savtænder i sin mund, der saver igennem din hud på vej til at suge blod ud. For at gøre tingene værre, kan flere arter af tsetsefluen overføre sygdommen. En af de farligste er en parasit, der forårsager den sovende sygdom, der kan putte dig i en lang, farlig søvn. Uden behandling er en infektion som det normalt dødelig. Nummer 4. Hunden. 35.000 mennesker dræbt om året. Måske overrasker det dig, at hunden er så højt på denne liste, eller overhovedet, at den befinder sig på den her liste. Men det passer altså. Hunden er en af de farligste dyr i verden. Så tænk to gange om at kæle med Plet, da han er det fjerde mest dødbringende dyr i verden. Men det er hunden, der er inficeret med rabies, som generelt dræber mennesker. For hunden bidrager nemlig til 99% af alle rabiesoverførelser til mennesker. Der findes en vaccine, som forhindrer rabies, men alligevel sker de fleste dødsfald i landdistrikterne i Asien, Afrika eller Sydamerika, hvor vaccinen ikke altid er tilgængelig. Hunden er måske mandens bedste ven, men den er også en af mandens værste fjende. Men bare rolig. Dette betyder nok ikke, at du skal være bange for din lille behårede ven, der spangulerer rundt i dit hus. Den kan du klappe og kramme alt det, du vil. Nummer 3. Slangen. 100.000 mennesker dræbt om året. Slangen, som er det første dyr i vores top 3, er en underlig sag. Enten elsker folk slanger, eller så hader de dem. Der er ingen imellem. Slangen dræber hvert år omkring 100.000 mennesker, og de angriber på forskellige måder. Ifølge Verdenssundhedsorganisationen er 600 af de 3.000 arter af slanger giftige. Slangeangreb er for det meste forårsaget af et menneske, der uvidende går igennem et af slangens territoriumer. Dette kan være meget farligt, da slanger er lynhurtige og kan springe og bide på under et sekund. Den hurtigste slange i verden er også en af de mest dødbringende, nemlig den sorte mamba. Den sorte mamba kan bevæge sig med hastigheder op til 5,5 meter i sekundet, og dens bid kan dræbe et menneske på mindre end 30 minutter. Denne slange er kendt for at bruge sine dødelige hugtænder til gentagne gange at stikke dem, der er uheldige nok til at komme i vejen. Hvor hvert bid indsætter en dødelig mængde neurotoksisk gift. Nummer 2. Mennesket. 440.000 mennesker dræbt om året. Mennesket er ironisk nok en af sin egen værste fjender. Selvom mange ikke antager mennesker for at være dyr, så er det videnskabeligt korrekt at kalde mennesker for dyr, da de stammer fra aberne, som jo også er et dyr. Hvert år bliver 440.000 mennesker dræbt af andre mennesker. Dette er til dels skyld i våbenlovene, som i mange lande er meget ubegrænset. Et mere creepy fact er, at det er mere sandsynligt, at man bliver dræbt af nogen, man kender. Men du er heldig, hvis du lever i Danmark, hvilket jeg antager, at du gør. For i Danmark har der kun været 41 sager om drab og dødelig vold i 2020. Altså 0,00007% af Danmarks befolkning blev dræbt af andre mennesker sidste år. Så du har intet at bekymre dig om. Nummer 1. Myggen. 750.000 til 1 million mennesker dræbt om året. Det er ingen hemmelighed, at myggen tager førstepladsen som det farligste dyr i verden. Med sådan et højt dødstal er det heller ikke svært at forstå. Så hvad gør myggen så farlig? Den er jo så lille, og man kan klaske den med et enkelt slag med hånden.
Ligesom de andre insekter er det ikke insektet selv, der er farligt, men sygdommene og infektionerne, de bærer. Et myggestik kan føre til dødelige tilstande, som denguefeber, den gule feber og den mest kendte, malaria. Malaria er en infektion med symptomer, der i begyndelsen kan minde om influenza med feber og muskelsmerter. Det anslås, at malariamyggen smitter over 500 millioner mennesker hvert år. Heldigvis overlever de fleste, men mange er ikke så heldige og må desværre betale med deres liv. Dette var alt for denne video. Husk at subscribe for flere utrolige lister som disse. Hvis du liker videoen, vil det gøre mig rigtig glad. Det er jo trods alt gratis. Og hvis du har lyst til at få sjove facts leveret til dig hver uge, så gå da lige over til min anden kanal, Utrolige Facts, og subscribe. Jeg garanterer dig for, at du kommer til at lære en hel masse sjove ting, som du kan fortælle dine venner om. Men ellers så siger jeg farvel og tak, og vi ses i den næste utrolige video.